Niels, du har lige her i dag holdt et foredrag om 9/11 og tvivler på den officielle forklaring, der er kommet. Hvad var det, der i første omgang fik dig til at tvivle på den forklaring? Ja, det faktum, at der var jo to flymaskiner, der røg ind i World Trade Center, men faktisk så var der tre skyskrabere, der styrtede sammen. Og det opdagede jeg for 3 år siden. Og alene det faktum, at jeg ikke havde hørt om den tredje skyskraber, var den første ting, som chokerede mig. Og det andet ting, som chokerede mig som naturvidenskabsmand, det er den måde, den tredje skyskraber styrtede sammen på. For den styrtede sammen 7 timer efter tårnene var styrtet sammen. Og tilsyneladende uden nogen anledning. Og den styrtede fuldstændig symmetrisk sammen i frit fald. Og det var der ikke nogen tilsyneladende forklaring på, da jeg så den første gang. Og så hang jeg ligesom på det. Nu siger du frit fald, der tænker du en fritfaldshastighed, altså tyngdekraften i sig selv, der hiver den ned. Ja, altså det, der menes med det, det er et udtryk fra fysikken. Frit fald betyder simpelthen, at noget falder frit. Ikke? Man tager den der bombe, falder den frit. Og sådan falder den her bygning, vi snakker om, og som vi kalder bygning 7, var på 47 etager, 186 meter høj. Og vi snakker altså om den 47. etage. Når den begynder at falde, så falder den, som om der ikke er noget nedenover. Det vil sige, at hele bygningen, som alt, hvad der bærer bygningen, er på et tidspunkt elimineret væk. Og det, hvorfor skulle den stå og gøre det sådan bare helt af sig selv? Ikke? Det brændte lidt i bygningen, men det er aldrig nogensinde sket, at en bygning af den her type er styrtet sammen på grund af brand. Så derfor er det ret underligt. Ja. Og det her med bygning 7, som er ret centralt også i dit oplæg, det får dig til at tvivle, men du kritiserer jo også den officielle forklaring på de 2 andre tårne her i dit oplæg. Ja, ja, det er sådan, at hvis man begynder at kigge på, hvad der skete den 11. september 2001, så er det faktisk ligegyldigt, hvor man kigger hen, så er der noget galt. Det med bygning 7 er den nemmeste at gå til, fordi der som sagt kun var 2 flyvemaskiner. Men hvis jeg må få lov til at sige det, så kan jeg sige, at de 2 tårne styrtede ikke sammen, fordi de blev ramt af de 2 flyvemaskiner. Der er ingen sammenhæng der. Der er ingen fysisk forklaring på, hvorfor de 2 flyvemaskiner skulle få de 2 tårne til at styrte sammen. Som sagt er der aldrig nogensinde sket, at en bygning af de her typer er styrtet sammen på grund af brand. Og det er det, den officielle forklaring går ud på, at tårnene er styrtet sammen på grund af brand. Ikke fordi i og for sig de blev ramt af flyvemaskiner, men fordi at der udbrød brand, da de 2 flyvemaskiner ramte. Men den forklaring holder ikke. Hvis vi sammenholder den officielle forklaring med fysikkens love, så holder det bare ikke. Det er modstrid med Newtons love, som er noget af det mest fundamentale inden for fysikken. Og så som sagt med erfaringen, selve det, at det aldrig nogensinde er sket, at en bygning styrter sammen på grund af brand, eller jeg kan sige ganske kort, sådan nogle bygninger, det der hedder en steel frame high-riser, styrter ikke sammen på grund af brand. Så nemt er det ikke. Så postulerer, at det virkelig skulle ske 3 gange den dag. Det er hinsides al sandsynlighed. Du virker både dit oplæg og din argumentation meget grundigt og har sat dig meget ind i den her sag. Hvad er det, der motiverer dig? Jeg synes, at terrorangrebet på USA den 11. september er den vigtigste politiske begivenhed siden 2. verdenskrig. Og enhver, som bare følger lidt med i, hvad der foregår i samfundet, kan se, hvad der er sket med det globale samfund. Danmark har været involveret i 2 krige, nu har vi trukket os ud af Irak, men vi er stadigvæk i Afghanistan, og der rykkede vi oprindeligt ind for at fange Osama bin Laden. Det har mange måske glemt, men NATO eller Amerika rykkede oprindeligt ind i Afghanistan for at fange Osama bin Laden, fordi man mente, at han stod bag angrebet på USA den 11. september, og det eneste, jeg kan konkludere på baggrund af de undersøgelser, jeg har lavet, det er, at det ikke er rigtigt. Vi ved ikke, hvem der har gjort det. Ikke sammen. Mange tak skal du have, Niels.